Hej alle sammen, velkommen til endnu en vlog her på min kanal. I dag, der skal der ske lidt af hvert. Lige nu der står jeg klokken 7 om morgenen på Odense Banegård. Og vi har Nikolaj med. Han er der. Dagen i dag, den er fyldt med en masse fede ting. Vi skal blandt andet over på Splays kontor, fordi vi er jo blevet inviteret til den her Sunlolly Splay Day, eller hvad man siger. Vi er jo med i konkurrencen om at vinde en kontrakt med Splay, og det kunne være rigtig stor at vinde den. Jeg ved ikke om vi gør det, men jeg synes vi skal tage afsted lige nu. Lige nu går Nikolaj og jeg her på strøget. Vi er tæt på lige ved at ankomme til København. Og nu er vi på vej ned til Kongens Nytorv, hvor vi skal mødes med Matti. Så har vi fået Matti med? Ja. Godt at se dig. Værsgo. Så fik man ikke klistermærke. Det kan vi lige smide på her. Hvad så? Hvad så? Ja, hvad skal jeg sige? Altså, når man er med på Trixlinjens kanal, det er jo ikke hver dag, man kommer til. Jeg gør det. Jeg tænker, du skal lade mig noget udspring en dag. Det kan være. Vi kan finde ud af det. Det kan være mega sjovt. Det skal vi finde ud af. Ja. Han kan ikke lave backflip for 5 år. Vi kan prøve at lave sådan en konkurrence med ham i dag. Jeg har lige de nominerede. Vi er fucking på. Dagens vinder har lavet en video, hvor der er rigtig god synergi mellem drengene, og deres challenge er ret sindssyg og helt sikkert ud over alt det sædvanlige. Man vælger sådan en uhyggelig og grænseoverskridende challenge, så der man altså også virkelig sit venskab på prøve. Derudover er drengene rigtig gode til at redigere. Så vinderen er vist ingen mindre end Tidslinjen! Lykke, drenge! Tak. Hvor er I vilde? Jeg forstår, at I kan tørre. Ja, det gør vi ikke. Vi står så her, vi har lige mødt ham her. Min kanal hedder LVM. Yes. Som I kunne se, så vandt jeg simpelthen 4 billetter til Guldtuben. Det skal jeg så dele med Nikolaj. Vi vandt 4 billetter, som vi har her i. Den helt dyre. Vi så nogle andre få den også. Yes, her har vi den. Det er en selfie-stang til iPhone. En gorilla-pod. Vi har ikke fundet ud af, hvem der har vundet kontrakten endnu. Jeg tror godt, det kunne være Matti. Jeg vil sige, der er rigtig mange i dag, der har været sindssyge. Jeg skal. Lad os gå ind og finde ud af, hvem der vinder den helt store. Er I spændte? Ja. De nominerede er Matti og Mike, Anna og Bertil og Carla og Sofia. Vinderen er... Det er så vi simpelthen ved at røve hele det her Splay Academy noget, så hold kæft, hvor den tung. Vi har fået lov til at tage så mange, vi overhovedet kan bære, og der er altså nogen, der går mok her. Æble, det er min yndling. Hallo, på flæs. Ja, skal jeg mange af dem med hjem? Vi er lige blevet færdige med det her Splay Academy Day. Vi vandt bedste challenge, og det synes jeg var mega fedt, og det er jeg super glad for, at Nikolaj han gad at være med. Og det vi skal nu, det er, at vi skal køre med dem her, fordi ellers skal vi gå hele vejen igennem strøget, og det magter vi ikke. Der, der er mindst 1000 af de der sunlolly. Så sidder vi i bilen, vi er på vej ind til hovedbanegården, hvor vi skal have noget at spise, fordi vi er rigtig sultne, så vi skal have noget mad nu. Så sidder vi så her, vi har lige fået noget god mad. Vi skal ud til Patrick Tulin. Det er det minder så meget om en video, jeg har lavet før, hvor vi sidder og har spist mad og skal være sammen med Patrick. Vi vandt 4 billetter. Jeg tænker, at jeg laver en giveaway med dem, så det kan I se frem til. Lad os komme ind til Patrick. Så sidder vi i bussen, vi er på vej ind til Patrick Tulin. Selvom han ikke er hjemme, så det er rimelig akavet, vil jeg godt sige. Jeg ved slet ikke, hvorfor vi gør det her, men vi er på vej derover. Hvad så? Han var åbenbart hjemme. Mit navn er Patrick. Er Nette nede? Ja, Nette er nede. Så står vi her. Vi har fået Patrick med. Vi er hjemme ved ham lige nu. Jeg har ikke engang fået fortalt, hvad vi skal. Vi har trampolinen heromme. Som I kunne se tidligere, så var vi inde og finde en hel masse til sunlollies her. Alle de her tasker de er fyldt op med alle mulige forskellige sunlolly-drikke. Og det vi vil prøve at gøre, det er at fylde dem op på trampolinen og prøve at hoppe rundt i det og se hvordan det er. Fordi jeg har aldrig hoppet rundt i så mange juice på en gang. Så mange er der jo heller ikke i forhold til en hel trampolin. Okay, hvor mange tror I der er her? Prøv at skrive ned i kommentaren lige nu, hvor mange der er her. Jeg tager ved på, at der er over 100 her. Nu skal vi lige op og have lavet et par spring. Jeg tænker, at det var noget bagland og noget forlands. Bagnes helt. Hvem gør det? Høj! Backflip on the ground! Åh, der flyver mig. Hold, der flyver is! Au! Nej, der var ikke, der sprang! Her har vi Nikolaj i hans naturlige habitat. Jeg kørte til trickshot! Ram ud igennem hullet derovre! Så jeg får skiftet til badetøj, og nu fylder jeg bare hele trampolinen op. Det går godt! Ja. Thank you.
gået cirka en times tid og sådan noget. Vi har bare hoppet rundt. Nu er Nikolaj og Patrick lige været inde i badet. Nu venter jeg egentlig bare på, det min tur, fordi jeg var den sidste. Vi har fået ryddet alle de her juice op. Det tog en evighed. Kom! Nå, du henter bare vandslangen. Nu skal vi så have skulder trampolin, og jeg er gået forbi vandslangen. Nu skal vi spule Jesper. Det har været en rigtig, rigtig sej dag i dag. Så er vi så lige kommet i tøjet igen. Vi er indenfor lige nu, og vi har været i bad. Hvad synes I om oplevelsen, drenge? Det var rigtig koldt. Det var slimet. Det var rimelig klistret til sidst, fordi det der safte klister bare fast. Og vi skal til at spise her om ikke så farlig lang tid. Vi skal have burger. Shhh. Jeg kan se mit kamera, det er ved at gå dødt, så jeg vil lige lade det op igen, inden jeg filmer videre. Tusind tak, fordi I så med på videoen. Jeg håber, I kunne lide den rigtig meget. Det er faktisk næste dag nu, fordi jeg nåede ikke lige at filme mere i går. Min seneste video, det var et giveaway på 2 guldtuben-billetter. Så hvis I er interesseret i det, så gå ind og tjek videoen ud. Tusind tak til de her drenge her. Gå ned og tjek dem ud i beskrivelsen og op i kortene. Link. Husk at abonnere, tryk på klokken, så har I mulighed for at komme op som den her kommentar. Jeg håber, I kunne lide videoen. Tak fordi I så med. Ha' en fortsat god dag, og vi ses en anden gang i YouTube. Hej hej.